Elephant toothpaste, ja. Nå, Frederik, hvad er det, du har gang i? Jeg mixer hydrogenperoxid og sæbe og lidt frugtfarve, og så senere så kommer jeg noget tørke og til noget lunkent vand i. Og Ja. så vil vi gerne se en stor reaktion. Hvorfor så det? Ja, fordi gæren, Må jeg skubbe til dig her? gæren hæver ekstremt. Det var bare fordi, vi havde lys alene i kameraet. Skal have en skær? Ja. Men vi skal have det opløst til noget lunkent vand. Ja. Yep. Så nu venter vi egentlig lige på, at jeg skal have gæren. Så slukker jeg lige. Ja. Nu er vi rykket lidt ud på græsset her, og du er klar til at smide det sidste i, Frederik. Hvad er det? Det giver tørke opløst til noget lunkent vand. Ja. Yep. Så er vi klar? Nadja. Øv. Pas nu på, Nadja. Ja, det kunne springes. Det er farligt. Eller kunne det overhovedet? Kom vi langt nok væk? Vi skal have højere procent hydrogenperoxid. Det var da ellers 35. Ja, jeg tror, vi skal have det. Nå, Det er ellers noget flot skum. det er meget, meget fint skum, du har lavet der. Nu kan vi lave flødeboller. Ja. Sidste, det her billede var lidt meget sidste skoledag. Jeg synes skoledag, vi laver også også. Med brændt over ild. Det er bare det, der får i øjnene Med på en skala fra 1 til 10. Men er det ikke det, vi Det er skal nier. Ja. Nej, lad være med at prøve mig. Nej, nej, søde Asger. Altså, 9. klasserne skal